The new season is out, and to start it off, Fortnite gave us 5 Evan CS related skin cups, the last up to 5 being the most important. The reason, of course, being the Evan CS pickaxe. Unlike the other 4 skin cups, which was basically just keying, this one was full of pros, and for some reason, extremely stacked. To get the pickaxe, we have to get somewhere in between 350 to 360 points, but I know we can do better than that. So to start off the tourney, we're of course going for a high kill win. Ja, den anden er ramt hende. Så mange af dem, bro. Altså. Min. Ej, jeg missede. Oh my god, der. 110 point. 140. Bro. Okay, der. Oh. 140. 140. Gas. Og det var ikke. Der er et andet team, der fighter, bro. Vi skal hurtigt videre fra dem. Der er det også. Men der er endnu en. Oh my, what the fuck? What the fuck? Hvad er det? Der er Conan's. Jeg er død. Nåååh! 30, 60. 100. Har han fullibukset sig inde? A 32 kill win to start off the tourney, which means we're already over 1/3 of the way. But already in game 2, the game is surprisingly stacked. Luckily, however, we managed to secure high ground early because of forecast. Jeg har 100 med 12 til den her. Nu går det lige under os med et skud dem her. 75 for den. Ja, jeg skal bare blive her, og hvis vi bliver skudt, så bliver vi nok hoppe ned. Brave front, brave front. Kig second height, dem her, bro. Ja, true. Hvor mange af jer skulle have det? Cap. Jeg har 90, jeg har det. Så jeg ved ikke, der er ikke noget problem, altså endnu. Bare blive ved med at spraye, blive ved med at spraye, det er en plads. Bare jeg har 70 af, altså. Tag, tag, tag. Hvis vi skal. Nej, jeg kan ikke nå her. Jeg ved ikke at connect. Pas. Jeg lander front, bro. Crack. Crack. No. What the fuck? Bro, bad. Now, we definitely could have played that better, but we're still on pretty good pace. In game 3, everything was absolutely fine, right until some pros decided to key us. Tag. Ja, inde. 100. Så, retire. Close, close, close. 100. Det, what? Nej, det pump. Bro, hvad skete? Det pump. Der er 15 armor wards, hvis der. Nice. Holy fuck, hvor mange splash har han, bro. Det er en bedre spark, om der er ved at smitte. Ja, du skal nu. Her kommer nogen, kommer der. Wow. Nice. Drop in. Honestly, after getting a knock so quickly into the fight, it should have ended way faster. Especially considering that even though they were pros, they were NA pros, so they had pretty bad ping. But we're now looking super stacked going into the endgame, so all we gotta do is just chill and don't make any major mistakes. Come. Hi, Tom. Let's put a mange folk here. For low tier, let's put a... Yeah. Wait, det er ikke dig! Bro, jeg var 100 på, det var dig, det der. Bro, gutter. Now at this point, you might be wondering why I keep running into pros, and quite frankly, I don't know. But after dying twice off-spawn, we're still getting into pro lobbies. However, as always, we're not gonna let that stop us.
96 for dig. After both of us getting jetpacks, we're looking good for the end game until we get key by the team with all the mythics. Meget hede. 72. 100. Åh, det var ikke dejligt, hva'? Ikke særlig meget plads her. Fuck. Det skal give dem. Åh, du blokker mig. 110, 110. Nice, baby. Jeg healer. Stop. Nice. Skulle på den anden, skulle på den. Død. Ej, hvor er de dårlige. Jeg holder for. Spam, double spam. Ja. En power fist. Træk crack. Okay. Bitu. Han gik ind i bygningen. Ja. Kom. Ej, jeg kommer ikke op. Jeg er helt oppe, inden jeg sagde, at du er sådan op. Kom. Pick action. 100. Min. 100. Hvis den puller, så loot. Nej, han tager loot. 100. Jamen, jeg ramte ham også, inden jeg tager frem. Død. Jeg kan da løbe. Det er fisse. Ja, jeg skal bare ind. Bare ind af boxen, så skal jeg fisse igen. Så vi kan godt tage low her. Ja, vi er væk til low endnu. Vi skal være klar på, at den kommer. Der er stadig 10 nede. Solo herinde. Kom med. Væk. Oh wait, det var ikke ham, der tænkte på. Min. Hold solo. Så. Nu skyder jeg. Jeg kommer op. Jeg er front. Ja, med. Jeg har 250 for oven her. Tab. Ja, jeg er 250. Jeg kan ikke se, hvor fuck vi er på den her marker. Peek front. Nej. Spæ front, maybe. Så. I kan nok tage spæs tilbage, dog. Har du den fuldstændig af? 100. Nej, 20. 30, okay. Jeg har lavet noget. Død. Drop den. Jeg tror, at jeg er drone, kan. Sikker? Jeg kan ikke komme ned. Jeg prøver bare på mecha, du skal bare tage. Ikke åbne. Det er en splash der, hvis det er. Ja, okay. Kan du? Vi kunne lade op. Ja, jeg har virkelig mange match, jeg har 0 shield inden, så pop. Jeg har 600 match, men. Okay. Alle fighter lige her. Kom, vi skal nu. Ja. Folk. Min boss, åh, det er så uheldigt, den her. Ja, det er så fucking uheldigt, bro. Tjent. Zumbalow. Har du mens? Ja, nej, han er nede på den, Jeg tror, jeg ved ikke, om han tog det. Det er dig mod en solo, han. Nice, bro. Det var du. Kom ud bag det, hvis der. Ja, yeah, nice. 1v1v1. Ja, den er lukket nu. Et medkit. En bygge. That second place puts us into the top 500. To get the pickaxe, we need to finish at least top 1200, so another good endgame and we're looking really solid. After a couple of refreshes, we head straight into another stacked endgame. Yeah. Me? Hello? Go. Come, fill. Jeg kan dyb. Yeah. Jeg fester her. Oh, vegan. Jeg bokser op her. Jeg fisker bare. Jeg er klar på næste. Ja. Ny zone. Pull up, kom. Ja. Spår over. In box. Okay. Hold op. Ja, bro. Vi er midt inde i zonen. Ja.
Ja, det er bak der. 100 gas. Jeg har stadig 200 hearts. Og 200 hearts bullets. Jeg tror bare, confront, baby, confront. Okay. Død. Bare front. Ja. Jeg tager op, jeg tager op. Ja, jeg spiller. Der ligger loot her. Der lå alt, mate. Jeg har cap brick. Nice. Det går op, Lea, tager. Kom til mig. Jeg dropper den næste, Hvis den puller op, mate, den er heavy op ad et bjerg her, bro. Okay. Der er et bjerg heroppe, mate. Der er bjerg heroppe. Ja, vær klar. Jeg er ikke fisk. Har du fisk? Jeg pre-fisk og pre-fisk. Ja. Ja, puller straight up. Kom. Oh, ja. Jeg er oppe. Jeg prøver at finde dig. Du er alene lige nu. Jeg er på dig. Der er en dude derinde her. Fast. Oh my god. Okay. Jeg har et medkit af flash. Nå, box. Ja, han er uden at have. Solo i boxen her, gerne. Ja. Bare chill, jeg lover, jeg prøver begge. Ja, den kan du tage. Ja, en masse for stand. Ja, den pull up. Ja. Havala. Død. Nice, bader. Hvor er der for det? En box. Jeg tager foran. Jeg har ingen skud, jeg skal video. Jeg lægger mats derinde. 100 metal. Ja. Jeg fisser. Ja. Her bag os. Jeg tror, den puller op igen, maybe. Nej, det gør den ikke, Har du hvid? Ja, jeg har et medkit og 4 splash. Nice. Kom. 100, død. Nice. Checker om efter hvid. Inden hvid. En boss. Død. Nice. Åh, det er irriterende, det der. Jeg spiller medkit. Ja, jeg speedfight. Jeg lukker ham. Jeg tror, jeg crackede ham. Top 2. 1v1. Jeg tror, han kan ikke være løbet langt. Nej, okay. After 2 second places in a row, we're up to 329 points, which means we're only like 30 points away. After fighting another G1 pro for literally 5 minutes out in Storm in game 8, we end up going down. We also die our spawn in game 9, so we have one game left to make this happen. Mind you, the cup got extended by like 30 minutes because of some Q bugs, so every single player that still has any games left is 100% a good player. This tournament was also kind of a test to see how well we play together as a duo, so there's a lot at risk in our final game. He took another game. Pull up. Vi er kommet ud gratis her. Kom, følg mig. Min box! Død! Nice, bro. Jeg kan også kill. Jeg har cap, Mads. Du er virkelig god, Mads. Nice, mate. Jeg har også virkelig god, Mads. Jeg har cap 3-3. Bare byg hele vejen, bro. Ikke nogen point. Solo hernede, kom. Chill, bro. Vi har heller ikke brug for det nødvendigvis. Ja, er vi inde her? Vi vil gå lidt op, hvis det er. Nej, jeg kommer her, kommer. Ja, ja. Jeg vil face her. Zone nice. Nu. Marker, insta. Kom. Vi skal udbrede den anden. Kom. Ja. Luk. Vi har bare ingenting, jeg bliver her. Nice, det er fint, jeg får det. Vi skal godt blive den her side af zone nu. Vent. Reload alt. Ja. Du er klar til at fight her. Break him her. Karten er væk, højre. Kom. Jeg må. Jeg behøver sikkert komme op heller, bro. Bare fulltime, men løbe 2x2, maybe. Ej, ikke endnu. Vi fullclaimer først næste sæson. Bare det så vidt plads. Folk her bag os. Ikke fight. Ny zone. Vent næste. Se næste. Puller. Back. Puller maybe op på der body her. Jeg har 100 over 40. Jeg har masser af bare at tage. Jeg har stadig 400 ud. Drop ned. Chill, jeg tror ikke, vi har brug for det. 20. Det er ikke vores spil, der kan løbe blandt os. Jeg har stadig på det, nice. Bare blive ved med det her med. Kom ind. Jeg har 4 splashes i lov. Ja, nice. Der lukker. Så popfikket den. Ja, jeg prøver det. Du skal lige tage det.
gennem blok. Vi skal igennem den her wall. Dem, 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 dem. Bag, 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 bag. Ja, så, så, kom ind, kom ind. Jeg kan fisse her. Jeg har stadig cap wood, men kun wood også. Der er så mange liv, det er fint. Vi ser front. Det er vores spil, det er vores spil. Der er folk under os. De gør, nej, der er en duel lige under os, gør. Det er deres. Ja, jeg spiller bare splash i sig. En død, en død, en død. Død. Nå, det er det. Der ligger, der er en body her, men jeg tror ikke der er noget hvid. Endnu en person er på dig, på dig, på dig, på dig. So we did it. Now Craigie and I are officially duoing together, and spoiler alert, I already got my best duo Kashka placement and solo placement in years, if not ever, one tourney into the season. So stay tuned, watch this video to see our first tourney together, and thanks for watching.